Lige at pille det her. Christ, det går, mand. Det ryger de små... Ej, det gør det sgu godt. Prøv lige at vente om en gang. Gud, hej. Det er sgu flot noget, jeg har fået lavet der. Au! Det trækker edderhug på tårer, det her, du. Ej, for helvede, det gør det ask, det der. Det gør det ask på mask. Ej, det gør rigtig ondt. Ej, jeg kan godt tage det. Jeg sætter ild til dig en anden dag, tror jeg. Ja. Ah. Vi er bort. Så kan du lære at lade være med at vende mig op på skjoldet. Det får man for at bare tæve om lidt. Det er styrt det tape der. Jeg håber fandme det så først. Jeg skulle have 3M over for starter. Du skulle have nogle tæsko, du. Au. Det skal lige siges, det er ude på siden, og så heromme, det gør mest ondt. Skal jeg ikke bare flå af i en håndvending? Skal du ikke bare gå væk? Bare, det er sindssygt, mand.